Okay. Hallo? Er det Torkel, vi er med os? Var det dig, der sagde det? Prøv at sige det igen. Hallo? Jeg prøver det. Nej, jeg prøver lige lidt frem og tilbage. Prøv lige filme os. Ja. Fordi På onsdag? Prøv lige at vente lidt. Nu står vi lige og filmer og laver en lille test her, fordi der er mange skeptikere, der siger, at vores walkie-talkie de kan gå i spiritboxen. Nu prøver vi det på forskellige kanaler, og den er tændt. Hallo? Ja. Hallo? Jeg skal lige være på kanal 4. På nu? Jeg kan godt høre dig. Ja, men spiritboxen siger ingenting, vel? Nej. Overhovedet ikke. Vent. Jeg tester lige. Og det er ikke vores walkie-talkie, der går i spiritboxen. Prøv lige at ringe til hinanden. Et vej. Der havde jeg ikke trykket på noget. Nu ringer jeg til den anden walkie-talkie. Det kan sgu da være, at vi kan provokere det med walkie-talkien. Hallo, er det okay på vejret? Det kan godt være. Bare læg den et sted. For ring. Hvad siger du? Er du hjemme? Det er perfekt. Det er perfekt, så. Det er fucking perfekt lige nu. Det går Det er det. Kan vi få et navn på, hvem der er her? Det går Det er det. Kan vi få et navn på, hvem der er her? Kan vi få et navn på, hvem der er til stede i bygningen? Fuck, den kører godt lige nu, mand. Sagde du Dan? Eller hvad sagde du? Vi skal bruge dit navn tydeligere. Godt, prøv lige at ringe til hinanden. Og jeg har lige slået det. På mobilen. Nå ja, på mobilen. Jeg prøver at ringe til dig, kan du? Ja. Hvad er nu dit nummer? 55. Yes. Slyd. 55. Slyd. Hvad sagde du? Hvad? 98. Fanden for en mærkelig lyd. Okay, vi prøver at teste her. Det er det, vi kan høre. Det er fordi, jeg ringer til Kunuk nu. Så det gælder ikke over vores telefoner. Fast. Hallo? I kan se, at... Peter! I kan se, at... Peter! Prøv lige at slukke det der, nu kommer nogen igennem. Hvad sagde du? Sagde du Peter? Og så... Så skal vi lige fryse der. Ja. Hvem er Peter? Broder? Er Peter din bror? Sagde det ikke igen? Nej. What? Hvad sagde du? Er Peter din bror? Broderskab. Broderskab. Det er den samme stemme, der kom igen. Ja. Hvad er dit navn? Var det Peter? Eller har du et andet navn? Kan du sige stedet, vi er lige nu? Sagde du ja? Hvor er vi lige nu? Hvad hedder stedet? Hvor? Her, hvor vi er lige nu. Hvad hedder det?
Er det dig, der er herinde nu? Sammen med os. Der rører den her boks, jeg har i hånden. Så prøv at gøre det igen. Jeg tror hvorfor. For at vise, du er her. Det er et tegn. Du kan give os et tegn ved at røre den her boks, så kan vi måle, om du er her. Har I nogen relation til en gård her, eller er I bare nogle forbipasserende, fordi I kunne høre, at vi har vores ghostbox klar i gang, eller... Eller har I ikke nogen relation her til gården? Fuck, jeg hedder mig. Undskyld, jeg afbryder. Har du en relation her til gården? Okay, hey. Stop ifra. Ja. Et fedt eksperiment måske. Stille lidt kamera et sted. Alene, hvor vi lægger en walkie-talkie foran. Så kan vi stå og snakke til walkie-talkien. Så vi kan svare den vej måske. Så lægger vi sammen med EVP'en eller sådan noget. Og så lægger EVP'en der også. Ja. Det kan faktisk være et spændende eksperiment. Prøv det. Ja. Det synes jeg. Hvem gør det her alene? Det skal jeg nok gøre. Så prøver jeg lige at køre lidt videre med den her Så session. over den anden. Ja, det er måske gammeldags. Jeg hedder Jonas. Det her det er Nikolaj. Vi har Konuk derovre. Hvad er dit navn? Så har du tænkt, hvor er vi? Emma. Hvad er dit navn? Bare tag den. Nå. Det er vores lille system her, vi bruger til at fjerne støjen med. Hvor mange er til stede i det rum her? Det er hvad? Hvad mener du med det? I midten. Står der en herinde i samme rum som os lige nu? Er Ulrik herinde? Jeg går lige soltur nu. Ja. I kan godt høre mig. I kan godt høre mig. Kunne I ikke det? Jo. Er det? Kan en af jer ikke følge med Nikolaj? Mit navn er Nikolaj. Han bliver rigtig glad, hvis I begynder at skubbe til ham eller lidt andet deroppe. Gør det. Sorry. Hygge. Det er der. Ja. What? Hvad sagde du? Eller også prøv ned i kælderen. Skal vi det? Ja. Det kan vi sgu godt. Vi prøver ned i kælderen. Har Nikolaj ikke sagt, at han er der endnu? Nej. Fint, han Han er derovre. Hvad siger I? Vi går i kælderen nu. I må gerne blive og snakke med den her. Eller spille det her spil sammen med os. Ja. Vi ses. Hej.
What did? Yeah.